Deux amour, velkommen tilbage til Fuchs Games. I dag, guys, jeg vil have med tilbage med noget mere LSPDFR, dansk politi, inde i GTA 5. Og det her, det går mig til at gå fuldstændig ned i dag, da vi det her flotte civiltøj på her. Og vores lækre civile politi Audi her, det er mega lækkert. Som vi kan se her, så har vi vores Audi S4 her. Civil politibil klar til patrulje i dag. Vi skal ikke bare på patrulje i dag, fordi vi har nemlig en meget vigtig opgave senere i den her video her. Senere i den her video her, der skal vi nemlig ud og transportere en meget, meget berømt fodboldspiller. Han skal transporteres fra et sted, fra A til B, og vores job det er at sørge for, at han kommer sikkert derhen. Det vi godt ved, det er, at der muligvis skal opstå noget skyderi, eller nogen, der prøver at røve ham, eller dræbe ham, eller tage ham som gidsel eller andet. Og det er altså vores job at sørge for, at det ikke sker. Det her mod her, det er et helt nyt mod, jeg har fundet, som er blevet opdateret og kommet tilbage igen. Og det er mega fedt, det her mod her. Og kunne du også godt tænke dig at få adgang til det her mod her, så kan du faktisk også få lov til det. Og den måde, du gør det på, det er ved at enten ved selv finde det og downloade, eller blive medlem af min kanal, hvor du får adgang til komplette lister, links, scripts og plugins og alt det, du skal bruge til at installere LSPDFR, samt nogle personlige videoer lavet til jer, der er medlem på min kanal, som tak for jeres støtte til mig. Du kan selvfølgelig også bare blive medlem, hvis der er, du gerne har lyst til at støtte mig, og det kan du gøre fra 19 kroner om måneden. Den måde du gør det på, det er ved at gå ned og klikke på medlemknappen for at få mere info, eller I kan gå ned i beskrivelsen og klikke på det link der, hvis I ikke kan se den. Tak til jer, der støtter mig, tak til jer, der er medlem, men også tak til alle jer, der er bare subscribe på min her. Jeg sætter også kæmpe stor pris på. Husk at like den her video her, hvis I synes, det er mega fedt, at vi er tilbage med LSPDFR+. Husk at smadre like-knappen, så den eksploderer fuldstændig, og hvis du smadrer den helt, så husk selvfølgelig også lige at give mig en ny. Yes, lad os tage ud på patrulje. Vi skal ud til noget første stille og roligt. Jeg kan faktisk se, der er en bilist der. Han har vist lige krydset stop i en lille fejl af den situation der. Vi får meldt ind her nu, og der er en, der kører vanvidskørsel her. Jamen, der kører ikke særlig godt. Lad os lige prøve at undersøge det lidt nærmere. Situation, vi ser en bil muligvis påvirke et eller andet. Okay, der er noget en dag her. Han ved jo ikke, at vi er på tid, så det er klart, at han så kører vanvittigt. Okay, det er det ser ud til, at han vælger at stikke af fra mig. Så vi starter rimelig hardt ud med, som vi kender det, en goddamn biljagt. Mit mål er at få den stoppet hurtigst muligt. Han kører meget utilregneligt lige pt. Vi prøver lige at se, om vi kan få den bragt til standsning, inden han ender med at køre ind i nogen, smadre nogen eller alt andet. Lad os prøve at se, om vi ikke eventuelt kan få den stoppet. Stop her, det er politiet! Det ser ikke ud til, at han ønsker at stoppe. Men det måske passer. Okay, det gjorde han bare ikke. Han smadrer lige min bil. Det der. Der er ikke nogen, der smadrer Volkswagen, det kan jeg lige skal sige allerede nu. Det der, det finder jeg mig fandme ikke i. Lad os lige få et playcheck på den her. Ja, det er vist en bil. Vi får et playcheck inden for stationen for at se, hvad det er for en bil, vi eftersætter. Hvem er det, vi har med at gøre? Daniel Jupik Flax. Der er ikke nogen flags på den. Det ser ud til, at det muligvis er hans bil, så den i hvert fald ikke meldt stjålet. Kør ind i en anden bil, så skal der back up. To backup enheder kommer dernede foran der. To hundepatruljer. Okay, kom, blokér vejen, gutter. Okay, I kan da ikke bare holde stille. Kom, blokér vejen for den. Kom, oh my god, kom nu, tag lige den, kom. Ja, vi melder ind, vi godkender til pit. Der er godkendt til pit. Vi får vi skulle ikke tage pit, der er pittes. Så tæt på. Okay, lad os prøve at se, om vi kan få den bringt til sansing her nu. Jeg pitter her. Inden den der lastbil der. Damn. Det går ikke så godt det her. Stationen, vi nærmer os nede ved stranden nu. Bilen kører langsomt hernede nu. Vi kan muligvis godt bruge yderligere backup. Personen stiger ud af bilen. Hvor fanden har jeg en jeg har en motorsav i min hånd. Jeg har kun den her på mig her. Fordi jeg er specialagent. Op med hænderne. Vi tager anholdelsen. Stationen, vi tager anholdelsen. Stationen under kontrol. Lægger lige den her ind igen. Hold da op en situation. Der kan vi bare se, det her det kan ende galt. Men i det her tilfælde her, der finder han sig ud af, han kommer ikke længere i det her tilfælde her. Og det kan vi jo tydeligvis også godt se i det her tilfælde her. Får et opkald for FIB, eller den hemmelige, hvad kan man sige, det er jo FIB i dansk politi, står nok for,
for, hvad hedder det nu, PET. Så vi får et opkald, PET-opkald her nu, vi skal til. Der er meldt om en gidselsituation lige her nede i området, og vi skal ned og respondere ned til stationen. Vi responderer til gidselhåndtering, afvendt min ankomst. Skift. Og det er jo sådan set, fordi de skal afvente, fordi jeg kommer til at være indsatsleder på området. Så derfor skal de lige vente på, at jeg kommer frem. Vi er cirka 4 km fra, så vi responderer ned til. Og så gælder bare lige på, at vi ses, når vi er dernede. Så skal vi være hernede på havnen, så vi tager blinket af. Og så kører vi bare herned stille og roligt. De ved, vi håber på, at de ikke kan spotte, at det her det ligesom er en politibil. Vi skal være forsigtige. Det her det kan ende galt, eller det kan gå godt. Efter den her opgave har vi fået videre, at vi skal gøre klar til transport af den her berømte fodboldspiller. Og vi må ikke vide, hvem fodboldspilleren er. Og det er simpelthen også af hensyn til sikkerheden osv. At hvis vi ikke ved det, så er der måske chance for, at dem, der vil gøre personen ondt, heller ikke ved det. Skulle være op på den båd, der er lige der. Vi ved ikke, om det er bare en falsk anmeldelse, eller hvad det helt præcis er. Jeg er lidt nervøs for min egen sikkerhed, så derfor tager vi lige en riffel. Sådan set bare for min egen sikkerhed, selvfølgelig i det her tilfælde her. Vi ved trods alt ikke af helt endnu, hvem er vi kommer ud for, og hvem vi møder. Prøv lige at gå herop for at få et højere eller sådan lidt bedre overblik. Okay, station, vi er fremme på scenen. Vi ser en gidselstation kørende her. Jeg er lidt i tvivl om, hvad der sker og hvor mange der er. Jeg prøver lige at... station, vi har brug for AKS-team hernede til at skifte. Vi afventer AKS. Code 99. Jeg afventer AKS. AKS kommer der. Kom herop. Det er herop, gutter. Op til mig. Okay, vi afventer AKS. Jeg håber på, at de kan finde vej herop til mig. Jeg håber virkelig, fordi det her det ender højst synligt i et skyderi. Nej, gutter, pas på med at løbe derind. Stop, op med hænderne. Politiet. Op med hænderne, op med hænderne. Stop, op med hænderne. Op med hænderne. Shit, man. Shit. Skud affyret. Vi melder skud affyret. Stop. Stop her. To personer nede. Stop. Stop, sagde jeg. Stop, hvad jeg gør. Stop. Op med hænderne. Lad være med at løbe. Hey. Stop. Det gælder jer alle sammen. Hold hænder, må vi se dem. Situationen, jeg er skudt og ramt. Vi har brug for ambulance til stedet hurtigst muligt. Jeg er også ramt. Jeg skal også på mig selv. Men vesten tog det meste. Men som I kan se på mit liv nede i venstre hjørne, altså er vi altså også ramt, fordi vesten har ikke taget det hele. Og jeg bløder også. Der kommer ambulancer nu til stedet fuld udrykning hernede til for at hjælpe med området heroppe. Det her, det kan kun gå galt. Jeg er i gang her. Kom. Yes, ja, du behøver ikke gå. Altså, det er ikke... Oh god, jeg kan ikke redde mig. Det er klart, de er blevet skudt flere gange. De havde også skudsikre veste på, som I kan se. Der var de ekstremt svære at tage ned. Okay, ham der er en overlever. De tre eller fire andre kvinder der bliver taget med ambulancerne. Altså behandlet for trauma og så videre der. Hvorfor de var taget som gidsler, det har vi absolut ingen idé om. Ja, det er ham her. Hvis I kan tage ham med, så vil det være rigtig, rigtig godt. Det vil være rigtig, rigtig godt. Ja, yes, sådan. De tager ham der med på en borger der. Og får ham væk derfra. Der kommer nogle teknikere, der også får livet fjernet. Og dermed kode 4. Og nu skal vi altså klar videre ud på patrulje. Vi skal ud, vi skal ned til det her sted, hvor den her hemmelige fodboldspiller er, som er i muligvis fare. Hvorfor? Det kan være alle mulige grunde. Hooligans, andre mennesker, der bare gerne vil være fattige om for penge. De kan ikke komme ned. Det ser dumt ud. Ja, det klarer I nok, gutter, ikke? Kom nu. I kan klare det. Ja, det. Ja. Nå, de er vist lige i gang med at pakke sammen. Vi får nu opkaldet her. Protection LS Airport to Union Depository. Vi ved kun, hvor personen skal hen. Vi ved ikke... Ja, vi ved, hvor personen skal transporteres fra. Det er også der skal lede aktionen derhen. Så station, vi kører der ned og melder vores ankomst, når vi kommer frem. Skift. Okay, se. Det kan lige se, jeg tror, der ligger personer bagved der. Det er rimelig fedt, det der. Det er også noget nyt, noget, der er kommet. Og igen, hvis I godt kunne tænke jer at spille LSPDFR, ligesom jeg gør, så er det altså... kun fra 19 kroner om måneden for at få den præcise guide,
videoer og alle de lister, og der sparer flere hundredvis af timer til at installere LSBDFR+. Man kan også få adgang til min Discord, hvor man kan skrive privat med mig derinde. Man har mulighed for at blive ekstra fremhævet i kommentarer og alle mulige sindssygt fede ting. Så det fungerer altså bare rigtig, rigtig godt. Og jeg har en del medlemmer allerede, og tusind tak til jer, der støtter mig, så jeg har kæmpe stor pris på. Det er selvfølgelig noget, jeg gør for at give noget tilbage til jer, der ser med på min kanal. Det ved I godt. Og hovedsageligt så ligger det jo i, at man skal selvfølgelig, hvis man ikke er medlem, så er det også okay, men man kan også gøre det for, fordi man gerne vil netop spille LSPDFR, præcis ligesom jeg gør. Og få mulighed for at få adgang til alle de her super fede scripts, links og plugins, som også adgang derude til, men som tager rigtig lang tid selv at skulle ud og finde. Det er det ene, men det andet er også, at man får de her videoer, der forklarer, hvordan man installerer det også og kommer i gang. Så det er, så du også kan spille dansk politi også for eksempel og så videre. Det er mega fedt. Jeg håber i hvert fald, du vil overveje det, hvis det er, at du samtidig godt kunne tænke dig at støtte mig, og så for at få det her tilbage. Nå, men jeg gætter på, at vi ses, når vi er dernede i hvert fald. Godt, når vi er nu fremme her på scenen, den her VIP her, fodboldspiller, er ankommet det der fly der. Og vi har så de her andre agenter her, der altså også hjælper os med at beskytte det her. Ja, der kom der faktisk lige et medlem. Det var lige sound for et medlem. Det er sådan noget, jeg har til, så kan jeg lige... Så kom medlem, så lige tak for at blive medlem. Sådan der. Men i hvert fald, det er VIP. Nu kan vi faktisk se, det er Evan Craig. Lad os bare lige om, det er en anden person. Det er en vigtig fodboldspiller. Og vi skal simpelthen få eskorteret den her bil her. Vi kan vælge også, hvis personen skal køre, hvad for en person bilen skal køre i. Men de her to vogne, vi har bagved her, det er altså vores AQS-vogne, vores specialenhed-vogne. Og så mig, der kører foran her, så det synes jeg egentlig ser fint nok ud. Man kan også få en helikopter med, hvis vi har lyst til det. Det tænker jeg ikke er nødvendigt. Så vi validater det bare her. Vi kan faktisk godt, tror jeg, skifte den her til en armoret bil. Hvilket måske faktisk, jeg vil anbefale, at vi gør i det her tilfælde her. Lad os lige prøve at se, om vi kan få en armoret. Vi kan også få en riot van, hvilket selvfølgelig vil gøre den her situation ekstra. Den her person vil køre ekstra sikker. Hold lidt an på, hvad for en person det er. Jeg vurderer umiddelbart ikke, at det er nødvendigt, at vi har en... Ja, jeg tænker sådan en armor ind, den her vil passe godt. Men jeg vurderer umiddelbart ikke nødvendigt med en riot-vogn. Det kommer lidt an på, hvem det er. Hvis du er en eller anden meget, meget, meget vigtig person, hvor det er rigtig, rigtig farligt, så er det selvfølgelig farligt. Nå, lad os se her. Vi får personen nu ind her. Der kommer via pigen der, sætter sig ind. Bag bilen har selvfølgelig chauffør, og så kører vi. Det her, det kommer til at blive fuldstændig vanvittigt. Okay, vi kører. Okay, vi kører. Go. Vi er i formation, station. Vi kører nu til location. Okay, det jeg gerne vil gøre klar inden noget som helst. Vi skal lige have sirenen på her. Kan I komme med? Vi skal lige vente på, at alle er med. Det er selvfølgelig en proces at få alle de her såkaldte biler med, VIP'en med og politiet med osv. Så vi skal selvfølgelig sørge for at vente på dem. Og det kan også se, det er en okay lang vej, vi skal køre. Det er cirka 3 km. Jeg har panikknappen klar nu. Til at aktivere, hvis det er, at vi ender i en situation, hvor det er, vi får brug for panikknappen. Det kan vi sagtens komme ud for den her situation her, når vi skal transportere der. Og panikknappen vil jo gøre, at vi får ekstra backup til vores lokation i form af AKS. Vi får normale patruljer ned og alt det, der er lige i området, der kommer ned til os. Og så er stationen selvfølgelig også godt klar over, at hvis vi trykker, er det ekstra vigtigt, at de sender ekstra mange patruljer ned til os. Så vi er rimelig godt kørende nu. Vi burde have styr på det hele, og så er det egentlig bare at køre stille og roligt her ud for lufthavnen. Vores job er hele tiden at sikre, at vi har vores såkaldte VIP med os. Det er den vigtigste. De to borgerne bagved kan nogle gange godt have det problem med at følge med. Men hovedsageligt så... Så plejer det at gå rimelig godt. Lad os køre op her. Okay, vi kører på clear vejen heroppe. Pas på. Køn til siden. Er der plads der? Der er fin plads der. Og de sidder selvfølgelig også en armoret bil, som er delvis armoret. Det kan aldrig være 100% armoret. Så det vil potentielt set kunne opstå problemer, hvor det er, at den ikke er armoret. Personen skal så også senere transporteres igen, hvis de altså kan finde ud af at komme frem. Hvad sker der? Kom. Stille og roligt. Okay. Og med det mindste tvivl fra min side af, så vil jeg altså melde ind, at kom så, vi kører. Ja, I kan også se nogle gange svært. Vi skal lige have vogne med. Godt, alle vogne med. Vi kører, vi fortsætter. Så min situation med det mindste tvivl, så vil jeg altså aktivere panikknappen, hvis jeg
tænker, at der muligvis er en fjende, så er det der, hvor jeg aktiverer den. Så jeg holder også rigtig, rigtig godt øje her nu med alle de her biler, der kører omkring. Hvis f.eks. en bil, der lige har en mistænksom adfærd, begynder at køre ind foran eller et eller andet, så er det altså der, hvor det er, at jeg aktiverer den. Fordi så skal der altså bare backup til hen til os hurtigst muligt. Også især fordi det er mig, der har ansvaret, så det er mig, der får skylden, hvis det er, det går galt der, og det ønsker jeg ikke. Okay, vi kører her. Station! Ej, nej, forkerte knap. Panikknap. Skud affyder. Ej, jeg skal ikke have den der. Oh, god. Kom nu. Kan jeg få noget backup til? Okay, det er jeg stopper al trafik i området. Panikknap aktiveret. Hvorfor fanden kommer der? I kan også se, det er ikke altid, der kommer backup. Vi har også de her security med os her. Hvordan er vi af pigen? Ja, pigen er okay. Åh, pas på toget. Det er ikke godt. Det der tog. Brems. Al trafik stoppet i området her. Holy moly. Ja, der er noget at komme en patrulje tilbage til os her. I det område her. Vi skal videre. Og vi skal væk nu. Kom med. Vi kører væk nu. Vi har begge vogne med der nu. Den ene, den kører lidt voldsomt der nu. Jeg skal bare væk. Vi ved ikke, hvornår situationen skal lære igennem. Vi skal væk fra det område der hos Mule. Er I med? Okay, jeg går ud her og clear området. Området clear. Kom. Vi skal væk herfra nu. Vi skal bare væk, og det skal gå stærkt. Vi skal ikke ind i en situation igen, som det her. Væk. Kom. Okay, de er med mig. Ja, pigen er den vigtigste. Okay, muligvis en situation dernede. Vi mangler vores enheder. Protection enheder. Kom. Nej! Panikknap aktiveret. Nej, ikke den der. Det er for en motorsav. Nej! Skud chaufføren. Hold ud. Okay, den er skudsikker, den her bil der. Jeg lukker døren hertil. Jeg kalder ikke sådan noget. Okay, det er vores kollega deroppe. Wow, der kommer meget backup her til nu. Ja, jeg ved det godt, der er rigtig meget backup. Vi fortsætter. Jeg tager lige den her. Jeg tager bilen her. Flyt jer. Kan det få den der bil væk? Shit, den er lort det her. Den er rigtig lort der. Skud affyret igen. Afvend her. Jeg ser det hernede. Afvend der. Vi giver backup herfra. Der er virkelig mange, der prøver at dræbe den her person her. Okay, godt nok. Der er styr på det nu. Hold ud her. Godt, jeg får dig frem. Godt nok, vi kører nu. Hvor fanden? Skulle vi ikke herind? Skal vi se, der er et problem med dækket. Okay, han er fremme til stedet. Her, lad mig følge ind her. Så nu er vi fremme på scenen. Vi skal have et AKS-team hernede. Vi får lige et AKS-team hernede. I kan se, der er totalt været kæmpe skyderi dernede. Masser af sirener. Masser af kaos. AKS-team ligesom fremme her. Okay, her. Vi får lukket området af her for dig. Okay, han ser ud til at kende sin vej. Han skal ind lige herovre, tror jeg. Han skal lige lægge noget deraf. Fair nok. Jamen, jeg styr på det nu. Godt nok. Vi lukker området af her. Sikrer området her, mens han er derinde. Som I ligesom har opfattet her på det sidste, så lige nu holder vi os området her nu. Vi er sådan set i gang med at clear det område dernede. Der er stadig totalt kaos i området her. Men vi holder os her i området. Vi ved, at personen er inde her nu i den her bygning her. Vi får melding om nu, at personen her skal transporteres til et golfklub nu. Og vi responderer ned til stationen. Vi kører ned til op samme sted og ordner sted tingene. Tænker i det her tilfælde her, lad os få en helikopter med os i det her tilfælde her. Det er altid godt at have helikopter med. Godt nok, vi gør klar til at få via pigen ind i bilen. Via pigen kommer der og gør klar til at stige ind i bilen. Og vi gør klar til at transportere den her person her ind til, golfklubben. Og hvorfor? Det rager ikke os. Vi skal bare følge trop her i det her tilfælde her. Situation, vi har ude fra udkørslen og kører nu mod golfklubbens skift. Og det betyder så også, at helikopteren letter og følger med os, tror jeg.
Det er super. Så vi helikopter med os det her tilfælde her, hvilket aldrig er en dårlig ting her. Der er ikke så langt igen her nu, men som så sidst, så kan det altså godt hurtigt gå galt. Så, men jeg fokuserer bare på at sætte tempoet lidt op i det her, den her gang her. Fordi at vi har sådan fået vores formodning bekræftet om, at det her det er en meget, jeg kan sige, eftersøgt person. Og derfor skal vi være ekstremt forsigtige i det her tilfælde her. Pas på. Og de kan godt følge okay med i en okay hurtig tempo. Jeg skal selvfølgelig stadig hele tiden sørge for, at de er med her i det her tilfælde her. Og jeg har lige panikknappen klar her, fordi den er vigtig. Det er panikknappen, det er den, der redder os i situationer, hvor det ender i voldsomme skyderier. Okay, stille og roligt, vi fortsætter over her. Går meget godt indtil videre. Godt nok. Vi drejer her, vi drejer. Kom. Kan den med? Kan den med? Ja, det er godt. De der, vores AKS, der er en AKS-vogn, der er lidt bagude. Muligvis kørt galt eller andet. Vi kan ikke tage os af det, vi må bare komme frem. Det er selvfølgelig en trælstation, fordi hvis vi ender i et eventuelt skyderi, så har vi brug for backup'en. Så vi afventer lige. Vi melder, der bliver meldt om, at der bliver fyldt efter en vores AKS-vogn. Vi melder ind. Der, vi bliver fyldt ind her. Vent, afvend, alle afventer. Tag op her. Der er en bil, der følger efter den. Vi får politiet hernede. Bilen er der. Stop! Der bliver affyret skud. Hold stand. Affyret skud. Hold via pigen. Godt, når vi går ned og back up her. Åh! Hvad laver ham der, vores kollega? Nej. Døren er røget her på. Jeg holder her. Hold ro. Er du okay? Han er okay derinde. Kom ind i bilen igen. Vi fortsætter. Pas nu på, I ikke kører ind i hinanden, for fanden. Okay, godt. Kom, vi kører. Okay, han er godt klar over, at vi skal hurtigt videre ham med chaufføren. Kom, vi fortsætter. Jeg skal lige hurtigt have min radio med her. Og vi fortsætter. Har vi AKS-vogne med? Der kom lige en AKS-vogne mere ned. Har vi vores... Jeg fortsætter ikke uden vores eskorte. Og det er simpelthen fordi, at det er jo ikke altid politiet når frem. Og det er ikke altid, der er nok patruljer til at backe os op. Som så før hen, der kom kun én patrulje til at backe os op i det tilfælde. Kom nu, hvor er vores eskorte? Der er en eskorte, der kører der, men vi har lidt svært ved at få den med lige nu. Den er lidt svært ved at forstå det. Okay, vi får meldt fra stationen. Vi har helikopter med os. Og vi får meldt, hvis vi bare skal fortsætte. Oh my god, det er det. Jeg kører forkert. Der er noget, siger mig, der muligvis, at det her det ender mere galt nødvendigt. Er vores eskorte med os, eller hvad? Station, muligvis bil følger efter os. Okay, vi fortsætter væk, fortsætter væk. Skud affyret. Det er vores job der. Skud affyret på den der bil. Kom væk. Vi har pigen væk. Kom væk. Nej, chaufføren. Nej, ikke dø, chauffør. Come on. Han er dernede. Tag ham. Er du okay? Godt arbejde. Jeg tror, de er nede. Er han ikke nede, eller hvad? Personen er nede. Hvor, kom, chauffør, væk. Jeg fjerner den her bil her. Shit, man, det er voldsomt, det her. Se, der fik vi ikke lige så meget backup. Og det er derfor, jeg har brug for min eskorte. Heldigvis gør ham der, chaufføren, det sådan rimelig stabil. Der kommer noget ekstra backup heroppe også. Men vores eskorte er desværre væk, ser det ud til. Så der har vi lidt et problem lige pt. Vi går klar igen med vores... Okay, vores eskorte er tilbage. De er lidt blokeret der, vores kære kollegaer. Ja, vi har jo politiet i området her, hvilket gør det nemt. Vi er så tæt på området nu, at jeg egentlig bare tænker, vi skal derop. Vores eskorte er lidt blokeret dernede, men vi kan godt fortsætte her. Så længe jeg bare har panikklappen klar, så plejer det at gå rimelig stabil. Okay, situation. Vi er fremme ved golfklubben nu. Skift. Vi er fremme på golfklubben nu. Hvilket altid er et godt tegn. Okay, kør den her. Vi er fremme, afleverer VIP ved golfklubben. Skift. Det der, det var vanvittigt, guys. Det var også alt, jeg havde til at få den her episode her, guys. Men folkens, jeg håber, at jeg synes, det var en fed episode. Hvis jeg har det, vær sikker på at smadre like-knappen, således den eksploderer. Overvej selvfølgelig at blive medlem for at støtte mig og få alt det her tilbage, således du kan komme til at spille LSPDFR, GTA 5 mods, Real Life mods eller 5M, præcis ligesom jeg gør. Rigtig gode, guys. Videoer, der forklarer, hvad man skal gøre, og
alle de links, du skal bruge, så sparer du flere hundredvis af timer. Ellers ja, like den her video, hvis du ikke har abonneret, eller subscribe på min kanal. Hvis du selvfølgelig også gør det, fordi så er du sikker på, at du selvfølgelig aldrig går glip af en video. Og vil du være 120% sikker på, aldrig går glip af en video, så husk også at trykke på klokken. Vi ses, det var Fox Games her. Hej hej.